Sommerferien nærmer sig. Der er fart på. Der er meget, der skal sluttes af på en god måde. Det er også en tid for eftertanke. Hvad skete der i foråret? Hvad skal der ske til efteråret? Og hvad er perspektivet for det kommende år? Lige efter sommerferien, der går strategi- og budgetproces i gang i mange virksomheder. Det er derfor naturligt at se på, hvordan CBI indgår i planer og budgetter for det kommende år. Så lad os gøre det. Lad os anlægge 3 vinkler: modenheden, mulighederne og deltagelsen. Først mulighederne. Hvor er der spild i dag, der kan undgås? Hvor er der muligheder for at øge kundeværdien? Og giver strategien indsigter, som også giver muligheder. I skal gerne kunne se 20% og endnu bedre 40% af aktivitetsniveauet som potentiale. Ellers så skal I have gjort brillerne skarpere. For det andet, modenheden. Hvor gode er I i dag til at drive forbedringsprojekter? Bliver I hele tiden bedre og bedre til at blive bedre? Lærer I af fejl og indsigter i jeres evne til at drive forbedringsprojekter på kryds og tværs af organisationen? For det tredje, når I ser på den samlede værdikæde, er den så med i jeres CBI-arbejde? Er alle grene af organisationen med? Er leverandører med? Er kunder med? I verdensklasse er alle med. Det var en inspiration til, hvordan CBI indgår i mål og planer for det kommende år. Med de ord, der vil jeg gerne ønske alle en rigtig god sommer.